Her har vi Malte, der skal hoppe over vores sindssyge flyhop. Alle han står deroppe og klar til at flyve over flyhoppet. Og vi har Mikkel her, som skal ligge dernede. Mikkel, lig der! Fuck, det her det bliver galt. Og så kører Malte! Og nu er der 2 personer. Er 2 personer? 2 personer ligger op. Lig dernede, Mikkel! Nu kommer Malte! Ja, det er så Malte, og han skal have over 3 personer! Woo! Ja! Han kommer nu, jo. Læg dig ned, Mikkel. Så roligt. Nu kommer han. Læg dig, Mikkel. Med godt fart. Mikkel. Så læg jer ned! Mikkel, gør det! Mikkel, seriøst, læg dig ned. Han skal over 4 personer. Jonas, det skal nok gå. Malte, du skal over min lillebror, så nakker jeg dig. 5 personer, 5 personer. Yeah!